I forbindelse med udarbejdelsen af det her projekt, så har jeg gjort mig nogle didaktiske overvejelser om, hvorfor det er vigtigt at anvende digitale redskaber i undervisningen. Når man skal lave en markedsanalyse på en digital shop, altså en webshop, så kan det være vigtigt at gøre sig nogle tanker omkring, hvilke teknologier kan man anvende til det. Kunstig intelligens og augmented reality er nogle af de redskaber, man bruger i forbindelse med fastholdelsen af kunderne på den digitale platform. My name is Helene, and I am teaching digital marketing at IBC International Business School in Kolding, Denmark. Virtual and augmented reality, these technologies can allow customers to interact with the products in a more realistic way before purchasing them. For at fastholde kunderne på den digitale platform, skal man ind og analysere på kunderejsen. Her kan man blandt andet anvende blockchain og algoritmer til at undersøge kundernes færden på den digitale platform. Alt i alt giver projektets indhold et overblik over, hvordan man fremadrettet kan anvende forskellige teknologier i en samlet markedsanalyse. På den måde er der mulighed for fastholdelse af kunder, også på den digitale platform. En måde, man kan bruge digitalisering i markedsføring, er ved chatbots og kunstig intelligens og algoritmer. Altså ud fra det, vi har set nu, som vi har lige siddet og snakket lidt om og set nogle videoer og sådan noget, så er det en anden måde at tilgå det på. Og det er meget sjovt at se, hvad ellers kan gøre med sådan noget, frem for hvad vi plejer med undervisning.